Fordelen ved at være medlem af Håndværk.dk, som jeg ser det, der vi tjener penge frem for det, vi har givet for vores abonnement. Hvorfor vi er medlem af Håndværk.dk, det er vi, fordi at det er et supplement til de opgaver, vi har i forvejen. Det bedste ved Håndværk.dk er selvfølgelig, at de instanser og en masse møder, vi får udbredt vores netværk. Folk får finde ud af, hvem vi er. Vigtigheden af projekter, det er jo også, at kunden kan gå ind og se de opgaver, vi har lavet. Der kan de se bedømmelserne fra andre kunder, hvad de har sagt om os. Og det kan jo give det udfald, at man får større opgaver, der er flere, der tror på os. I og med, at vi har været med ved Håndværk.dk i 3 år og har fået en masse gode opgaver ved dem, ser vi frem til et godt samarbejde fremadrettet. Så derfor vil vi gerne anbefale Håndværk.dk.